Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her video. Det er slet ikke morgen klokken 1, og jeg havde faktisk bestemt mig for, at jeg ikke skulle vlogge i dag, fordi at jeg er træt, og jeg har ligget i seng indtil nu og lavet ingenting. Så jeg tænkte, det ville være kedeligt, plus jeg ikke har lyst til at lave noget i dag. Men alligevel har jeg lidt lyst til at vlogge. Og jeg skal virkelig bade, for jeg har så fedt et hår, jeg hedder fedt et år. Og så skal vi ud og lave en iskaffe, fordi det har jeg virkelig lyst til. Det er de eneste planer, jeg har i dag. Det er rigtig søndag-agtigt. Men det er også meget sjovt at filme. Så jeg ved ikke, om jeg skal bade først eller lave iskaffe først. Jeg tror, jeg laver iskaffe først. Og jeg tænker at lave den, jeg lavede på min story her den anden dag. Jeg ved ikke, om I så med. Jeg postede en iskaffe. Jeg lavede sådan en video af den på min story på Insta. Og den var så god, og den så også virkelig god ud. Og så skrev jeg sådan lidt for sjov, om jeg skulle åbne min egen lille coffee shop. Og så var der så mange, der skrev til mig, at det skulle jeg. Jeg håbede, jeg ikke lavede sjov, og I ville komme helt fra Sjælland. Altså, jeg fik så mange søde beskeder, så nu har jeg lyst. Men jamen, jeg ved ikke, det er ikke bare lige, så det går nok nogle år, hvis det er nogen ting, der sker. Den iskaffe jeg i hvert fald vise jer nu. Jeg kan lige ud og lave mit espresso shot først, fordi det har jeg set så mange gange, og det er ikke sådan så sjovt at se på længere. Og så lavede jeg det altså et plastikkrus, og det har tænkt mig at gøre igen. Det er ikke nogen, jeg har købt til at lave iskaffe, det er nogen, vi havde i forvejen. Og det er bare fordi, at så ser det sådan lidt mere to-go-agtigt ud. Hvis jeg ikke skulle filme det, så havde jeg bare lavet det i et glas. Men det her lige er bare sådan en rigtig coffee shop-agtigt at lave det her, og det smager bare lidt bedre på en måde. Og så vil jeg bare lige sige, at hvis I ikke har en espresso-maskine, så kan jeg altså sagtens bare lave dobbelt espresso shot ved at tage 2-3 teske af det her, og så fylde en deciliter vand op. Og det er altså det, jeg har gjort sådan det meste af tiden. Indtil jeg fik min espresso-maskine, men det her det er også sygt nemt, og det virker. Så det, jeg brugte til den, jeg viste der på min story, det var bare havremælk. Man kan også bare bruge almindelig mælk eller sødmælk, eller hvad man kan lide. Og så brugte jeg de her, som er sådan nogle flydende kaffecremer med vaniljesmag. Og jeg har faktisk ikke særlig mange tilbage, jeg bestilte lige nogle i går aftes. Hvis man ikke, jeg skal nok lige linke ned i beskrivelsesboksen, men så jeg læste også, at man kan bare blande mælk, kondenseret mælk og vaniljeekstrakt, og så skulle det vist blive noget eller det her. Og så bruger jeg parmelsovs, det er bare sådan en, I ved, man bruger til is. Og en håndholdt mælkeskummer, den skal jeg også lige link i beskrivelsen. Og så selvfølgelig kaffe og isterninger. Så det første jeg gør, det er bare lige at fylde, eller gøre sådan her, på glasset med karamelsovs. Den er ikke særlig sund, men den smager virkelig godt, og så er den virkelig flot. Sådan her. Og isterninger. Sådan der. Inden jeg lige putter resten i, så lader jeg lige det stå, fordi så gør jeg lige de her klar. Den på min story, der bruger jeg faktisk 4, men jeg har kun 4 tilbage, så jeg tænker lige at tage, fordi at de kommer nok ikke før onsdag eller sådan noget, dem jeg har bestilt. Så jeg tager bare lige 2 af dem her, og en lille smule havremælk. Så tager jeg bare den her håndholdte mælkeskummer, man kan seriøst få den fra så mange mærker, og de koster ingenting. Jeg begynder at skumme. Okay, det bliver ikke helt lige så tyk, som da det kun var creamer. Hvis I kun putter creamer i, så bliver det altså ret tyk, når man gør det her. Det bliver lige lidt flydende, fordi det er blandet med mælk. Så tager vi kruset, putter mælk i. Så tager jeg mit dobbelt espresso shot og hælder langsomt i. Helst oven på en isterning, fordi så kommer det sådan ret flot i. Og så det her creamer til sidst. Det er ikke helt, ej det er meget flydende. Det bliver ikke så flot som den på min story. Sådan der. Og så putter jeg en lille smule karamelsovs på toppen. Det er fordi, hvis I har TikTok, så har I nok set, at de har dem sådan kæmpe flasker. De har forskellige slags creamers i USA, men det kan man åbenbart ikke få til Danmark. Så jeg har fundet de her små nogle et sted, så jeg nok lige skal linke i beskrivelsen. Og så har jeg bestilt dem hjemme med vanilje, og så har jeg bestilt nogle hjemme med Irish cream. Så det glæder mig til at smage. Vi kunne faktisk godt lige prøve at teste det der hjemmelavede creamer. Så vi gør det, fordi det skulle være ret simpelt. Der skal man bare bruge kondenseret mælk. Vi har det bare lige sådan en her, fordi det kommer på en dåse. Noget mælk og vaniljeekstrakt. I kan sikkert også man kan sikkert godt bruge vaniljepulver, jeg ved det ikke helt. Men det prøver vi lige. Det kan ikke rigtig. Den er ikke helt god nok til at røre rundt i det der kondenserede noget. Det er lidt for hårdt for. Jeg tror det virker. Det ser meget mere cremet ud faktisk. Og dufter helt rigtigt. Det er smart det her. Hjemmelavet creamer. Det kunne jeg godt prøve. Okay, det bliver ikke helt lige så tyk som hvis man bruger sådan en rigtig creamer. Men jeg tror det virker meget godt. Det smager sikkert lige sådan. Så bliver den her iskaffe meget sød. Men se, det virker faktisk bedre. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det nu, hvor det hele er skilt. Sådan her, det kunne jeg prøve. Og det dufter præcis næsten ligesom creamer. Nu bliver den bliver alt for sød, den her. Og usund. Men det smager sindssygt godt. Det bliver også virkelig meget at snakke om iskaffe nu. Men det eneste, der er, det er bare, at at inde på den her hjemmeside, der skal man købe sig en hel kasse. Ligesom den her. Med 50 i, og den koster altså 150 kroner. Det vil den aldrig koste i USA. Den koster 150 kroner inde på hjemmesiden. Men så er der også noget, der hedder pick and mix eller sådan et eller andet, hvor man kan vælge en masse forskellige smage, men der koster 1-3 kroner. Men hvis I nu vil prøve det, så kunne I gøre det på den måde, hvis I vil. Jeg har lavet mig en lille
ostemad og min lille iskaffe. Og nu vil jeg bare lige sætte mig her og se en YouTube-video, fordi jeg skal virkelig også have vasket mit hår. Fordi min yndlings-YouTuber Janni Deler Olsen har uploadet, så det vil jeg se nu. Men der var noget andet, jeg lige tænkte på, jeg ville fortælle jer, og det var, at hvis I er interesseret i flere sådan de kaffe, jeg laver og sådan noget. Så jeg er så ikke ekspert, så hvis der sidder en barista derude, så jeg hygger mig bare med det og synes, det er sjovt at prøve mig frem og sådan noget. Hvis I er interesseret, så har jeg altså et highlight inde på min Insta, der hedder Coffee, i hvert fald. Så kan I gå derind og se alt det, jeg har lagt op. Der er også der er den, jeg snakker om, altså denne her, som der lykkes ret godt. Den ligger derinde. Og så alt muligt andet, der er fra et helt. Jeg har slettet en del, som var lidt ligegyldigt og sådan lidt pinligt. Også bare sådan alle mine yndlingskaffesteder, jeg drikker i Aarhus. Og så er der også noget om min, hvad hedder det, espresso-maskine, hvad den hedder, og hvad for nogle bønner jeg bruger, og alt sådan noget. Så hvis I er interesseret, så kan I gå herind. Her er faktisk den, der lykkes. Prøv at se, hvor flot den var. Ej. Men nu vil jeg sidde her og se en YouTube-video og drikke min gode iskaffe. Den er virkelig sød. Så har jeg været i bad, og nu er jeg lige på vej på mor og fars badeværelse, fordi min mors fintøj er meget bedre end min. Har du nogensinde filmet herinde? Det føler jeg ikke, jeg har. Og så bruger jeg altid denne her. Altid. Denne her creme til håret, den er så god. Den gør ens hår så blødt, og ens hår dufter så godt. Jeg bliver bare i spidserne. Og så rører jeg bare lige mit hår og fintøjet, og så vender jeg tilbage. Det er ikke så sjovt at se. Jeg har fået noget tøj på. Jeg føler, jeg burde være lidt brunere, end jeg havde bare arme og lidt bare mave. Men jeg er altså alene hjemme, fordi min far, han er nede. Han har fået et nyt værksted. Så det er hernede at arbejde på og sætte i stand og sådan noget. Og så er min mor lige gået derned med noget mad. Eller lige, hun tog afsted for snart 2 timer siden egentlig. Så var jeg inde på min mor og fars badeværelse, men så og fyndte hår. Jeg fyndte det aldrig sådan helt, men jeg har fyndt det. Og så går jeg ud derfra, og så kommer der bare et kæmpe brag nærmest inden fra mit badeværelse. Og jeg havde forvejen hørt lyd, og jeg tænkte, what the fuck. Men det var som skraber, der faldt ned fra væggen. Nå, der er virkelig godt vejr, så jeg tænker at tage en sweatshirt på. Og sætte mig udenfor og lave negle. Er det skørt? Jeg har bare sådan brug for det forår, og så kan jeg det. Jeg har sådan lidt svært med min negle for tiden, fordi jeg har haft lange negle i lang tid, men grunden til, at jeg har haft lange negle de sidste mange måneder, selvom der har været lukket, fordi jeg fik dem lavet i, hvornår var det? November eller sådan noget. December. November. Så har jeg ladt dem vokse ud, og så filet dem ned, og så puttet nye negler ovenpå. På et tidspunkt, så begynder de bare at knække, og det er totalt ubehageligt. Så, og nu har jeg korte negler, og det er bare ikke mig. Jeg hader almindelig negler, fordi det ryger af på ingen tid. Det her, det er 5 dage siden, tror jeg, men nu har jeg tænkt mig at lægge en lysebrun farve udenfor. Okay, jeg har fået sat mig udenfor, og jeg er lige ved at fjerne min neglelak, og nu vil jeg bare lige høre lidt lydbog imens. Jeg tænker ikke, det er så sjovt at se, at jeg ligger neglelak. Jeg så bare lige denne her på fra Color Show. Jeg købte Maybelline. Købte den i Bilka, den koster 20 kroner. Jeg har faktisk ikke brugt denne her farve før, men jeg har brugt den mørke af dem. Den vil jeg få lagt, når jeg lige har fået filet og fjernet min neglelak. Jeg kan ikke se noget som helst. Der er så meget sol, og der er seriøst varmt. Der er virkelig godt vejr. Klokken er faktisk blevet lidt i 4 allerede. Og jeg har fået lavet min negle og siddet udenfor i virkelig lang tid, så de er tørre, tror jeg. Jeg synes altid, det tager 1000 år, når man ligger 2 lag. Men der er også så godt vejr. Der er også næsten varmt at sidde derude, og nu er jeg næsten færdig med min lydbog, som det hedder Jytte fra Marketing, er desværre gået for i dag. Den er, jeg ved ikke, om jeg siger reklame, fordi det er ikke reklame for Nick Surrey, men jeg hører den på Nick Surrey, og den er så god. Altså, jeg kan virkelig, virkelig godt anbefale. Og så har jeg lige fundet ud af, at der åbenbart kom en 2 år ud sidste år. Og så den skal jeg tage med, når den er færdig. Jeg tror, jeg har en halv time tilbage. Men den er så god. Altså, den er så spændende. Og jeg vil sådan, da jeg hørte den, så vil jeg så gerne arbejde med sådan noget. Så hvis I går lidt op i marketing og psykologi, er det vel også, det handler om adfærd, så hør den. Og hvis I ikke gør, så føler jeg, at I bliver interesseret i det. Ej, det ligner så, hvis jeg lige har stået op hele dagen i dag. Men klokken den er faktisk 7:10, og siden sidst har jeg bare siddet på min computer og kigget på lejligheder, og jeg har kigget, ikke at jeg skulle hjemmefra endnu, men det er altid sjovt at kigge, og så har jeg kigget på uddannelser. Jeg har søgt ind på én spørgsmål, og bare om jeg skal søge ind på flere. Så jeg sidder og kigger på en masse uddannelser lige nu, og så videre, også fordi hvis det er nogen, jeg skal søge kvote 2. Jeg har allerede søgt en, der er kvote 2. Jeg har kun søgt ind på én uddannelse i år, som min første prioritet. Men hvis jeg skal søge ind på andre kvote 2, så er det jo om 8 dage, jeg skal have søgt. Så det er derfor, jeg lige sidder og kigger. Jeg kigger rigtig tit på uddannelser for at finde ud af, hvad det er, jeg egentlig gerne vil. For jeg har en idé om, hvad jeg gerne vil. Det er bare, hvad skal jeg læse for sådan noget dertil-agtigt. Jeg vil lige kigge lidt videre. Jeg har ikke rigtig mere update, for nu min mor har været aftensmad. Så vi skal nok spise om kvarter eller sådan noget, til hun er tilbage. Okay. Det er nok time. Jeg har faktisk ikke sygt. Nej. Jeg er ikke mærkelig. Nu går jeg og spiser, og så vender jeg tilbage bagefter. Min mor har lavet dessert. Vaniljeis med hot chocolate. Kold kakao. Er der kaffe i os?
Hele sammen, det er faktisk næste dag, og jeg sidder og skal til at redigere den her video, som I ser nu, som kan komme op til jer om et par timer. Men jeg er lige kommet i tanke om, at jeg overhovedet ikke afsluttede vloggen i går, fordi at jeg endte med at sidde og kigge på uddannelser og sådan noget i alt for lang tid. Så glemte jeg, at jeg vloggede. Så jeg vil egentlig bare afslutte nu. Hvis I sætter noget hertil, så gå ned og skrive mandag. Er det ikke mandag? Gå ned og skrive mandag i en kommentar. Jeg håber bare, at I har det rigtig godt, og jeg klinder her lille, rigtig søndagsvideo. Jeg ved ikke engang, hvad jeg har lavet i den. Men jeg håber, I har det godt, og ses bare i min næste video. Hej!